So. Nu har jeg stillet Andreas et spørgsmål, som han helt sikkert ikke har forventet at få stillet. Hvor meget vejer du, Andreas? Og hvordan gik det? Altså, jeg har hørt, at du bor lige siden af en sæsson og Fyn. Hvordan er det? Hvis jeg var vokset op i Bullerby, så så tror jeg, at enten var en cest noget, man ikke snakkede om, eller så var noget, der var helt normalt. Min første seksuelle oplevelse. Bumsen. Men altså, apropos Blackman. Seriøst? Blackman. Jeg har taget som en Blackman lige at klippe en lille adopteret ind. Han skiller ud på alt, hvad der er vist. Jeg ved, at vi skal få kommet ud i køkkenet sammen med en lang person. Men altså, hvis du er så lige på din kører og din strømser, og du har helt godt sokker på. Jeg har lyst til at købe din sokker, ja. Tak til din arm. Jeg gerne vil have det sørre. Så bliver det endnu bedre. Pisse mig sådan lidt. Pisse mig sådan lidt. Det er bare lidt sådan, at jeg skal ud i den anden kører. Jeg back.